og han kan passere Raoul, den gode Raoul. Ja. 71 scoringer. Men hvad betyder 7 så i den sammenhæng? Og det er måske det antal, der måske bliver skåret den her omgang. Det er den her sæson, ja. Tror jeg måske, ikke? Yes. Ja, man ved ikke, han gør altid et eller andet gode show for sig selv, ikke? Ja. Men det betyder altså også, at der er udlignet mellem Ludogorets og Real Madrid, som nu står 1-1. Så har man også scoret i kampen med Bayou. Benfica, det er hjemmeholdet i Europa. Ved hvem andre er det? Stefan Kisling. Mm.